Hej, mit navn er Christian, og velkommen til min Spotlight. Mit navn er Christian, jeg er 22 år gammel og kommer oprindeligt fra Kjellerup, hvilket er nær Silkeborg, og jeg er tatoveret i 5 år nu. Hvordan det startede? Jeg startede forholdsvis tidligt med at tegne, fordi min mors side af familien har altid været meget kreativ, hvor jeg tegnede rigtig meget, da jeg var barn. Jeg var ikke særlig dygtig til det. Men det blev bare ved, og selvom man aldrig fokuserede på at blive bedre til at tegne, så tegner man bare. Så det er meget det der kreative sind, som der hele tiden spiller en rolle. Og selvom jeg altid var dårlig til at koncentrere mig, så har jeg altid været god til at koncentrere mig om for eksempel at tegne. Og det var hængt ved meget lige siden da. Og det var først, da jeg begyndte på HF, og så folk på tatoveringer, og tænkte, det kunne jeg gøre bedre. Det kunne jeg ikke. Så det var også meget der, jeg blev nødt til at se mig selv i øjnene og tænke, jeg skal udvikle det her, jeg skal blive ved med at arbejde på det, for at jeg kan udvikle et vist niveau, som man rent faktisk kan drage over til en tatovering. Fordi kan jeg ikke lave en pæn tegning, kan jeg heller ikke lave en pæn tatovering. Så det var meget sådan, det er let at sige, at man kunne gøre det ene og det andet, men man havde intet at vise det til. Og det var også derfor, jeg blev nødt til at, hvad skal man sige, presse mig selv til at blive ved med at blive bedre og bedre. Og jeg føler ikke, at jeg tegner så meget, som jeg plejede at gøre overhovedet, men jeg føler, at min udvikling, den skaber sig bedre og bedre, når jeg sidder og tatoverer. Jeg føler, det er lidt mere et rette element for mig, end at skulle sidde og tegne på et stykke papir nu. Hej, jeg hedder Doris, og jeg er mormor til Christian. Jeg har set ham lave tatoveringer i mange år. Christian har altid tegnet mig, og han har været nem at passe, fordi man kunne altid give ham en tegneblok og nogle farver. Han har udviklet sig utrolig meget. Det kan jeg jo godt se som gammel mormor, ikke? Altså, det er flot ting, han laver. Da han gik i børnehave, ikke? Også de sidste par år der, der sad han og tegnede, når han kom hjem. Og så solgte han sine tegninger for 25 øre til kammeraterne i børnehaven. Om jeg kom i tanke om de tusser der Christian, det var fjern for mig førhen, men han har altid fået gavekort i julegave til en tatovering, og nu er det først i dag, jeg har fået lavet en. Og den er jeg utrolig glad for, så det er nok ikke den sidste, jeg får at lave. For 10 år siden havde jeg meget svært ved tatoveringer, men altså efterhånden, som jeg har set mange, og mange, der har fået lavet noget flot, ikke? Også, jeg synes, det er imponerende. I starten kunne jeg ikke rigtig lide det, men altså, jeg synes jo, det er kunstværk, det han laver. Jeg startede faktisk et år derhjemme, da jeg var 17, på mine kammerater. Og det var ikke det klogeste, men det var det sjoveste. Og så har jeg tatoveret i 3 forskellige butikker indtil videre, hvor det er Beauty and Beast, jeg finder mig bedst tilpas i. Jeg føler, at der bliver lagt højere vægt på både kunsten her og kollegaerne, mere familie, selvom det er en stor butik i udvikling altid. Og det er noget, jeg rigtig godt kan lide ved, at cheferne også er entusiastiske omkring deres kollegaer og deres ansatte, og så generelt kunsten i sig selv. Så der er mange muligheder for både lære og udvikle sig inden for branchen, fordi man har de rigtige hjælpemidler til det. Jeg hedder Daniel, og jeg arbejder i Beauty and Beast, og det var Christian, der tog mig i lære for snart 2 år siden. Jamen det er så Christian, der har lært mig op fra starten af. Hjulpet mig rigtig meget med at lære at tegne, inden jeg startede at lære hos ham. Han har været rigtig god til at give mange tips og sådan noget til, hvordan jeg kunne forbedre mig. Jamen, Christian, han hjalp mig med at komme ind i Beauty and Beast ved at skubbe til mig og sige, at jeg skulle smide en ansøgning og lægge et godt ord ind for mig hos cheferne. Jeg har kendt Christian i 4 år, jeg tror snart 5 år. Vi mødte hinanden igennem en fælles ven i Aabenraa, hvor han gæstetatoverede i en butik, jeg hjalp med at styre, eller var shopmanager i. Jamen, mig og Christian, vi hygger os altid, når vi arbejder. Så var der en gang, hvor jeg fik et selvportræt af ham på mit baglår. Det var frivilligt. En af de første tatoveringer, Christian han lavede på mig, det var en tatovering, vi faktisk tegnede sammen, som var sådan en kranje, der ryger en crackpipe. Og så lavede han vist nok også en af hans første neoportrætter på min overarm. Det har været meget sjovt at være med fra starten med ham også. Eller ikke helt fra starten, men tidligt i hvert fald. Jeg synes, det blev super fedt, og jeg er stadig rigtig glad for det. Og har også noget af hans nyere arbejde, så det er sjovt at se, hvordan hans udvikling
hvor meget han har udviklet sig. Jeg har også en anden historie nu, hvor jeg tænker over det. Sådan en kyllingetiger, som vi skulle have stillet op med i Best of Weird to Prison i 16, men så glemte vi konkurrencen og fik aldrig stillet op med den. Min familie har altid været meget støttende for min kreative genre. Selvom da jeg var ung, så var jeg lidt af den atypiske ballade med at både skulle stå på skateboard og være lidt på tværs af det hele. Og i sin vis burde jeg egentlig også være ude og lukke graffiti, men det har aldrig rigtig hængt ved eller noget, jeg er gået op i. Så jeg altid bare godt kunne lide at sidde og tegne. Det var lidt min måde at koble fra på, dengang jeg var ung. Det har også bare ført med til, at min familie, de kan jo godt lide at være kreativ, og de har også altid været støttende omkring det kreative. De har dog aldrig været fan af tatoveringer, men heldigvis så er de blevet meget mere støttende omkring det også. De ved godt, at nu er jeg ikke nogen kriminel, selvom jeg har for mange tatoveringer, eller jeg er stadig den samme person trods tatoveringerne. Men selvom man har de tatoveringer, man har, så føler jeg også, at man skal give lidt ekstra og vise lidt ekstra for at, hvad skal man sige, bryde lidt stereotyperne omkring tatoveringerne. Tatovering, det handler udelukkende om kunsten i min optik. Selvfølgelig er der også mening bag tatoveringerne ved diverse folk og kunder. Og det er også helt fint med, at jeg er meget glad for at kunne hjælpe dem med at få deres betydning ned på et stykke kunst, som jeg ser det. Men i bund og grund, så føler jeg, at det hele det handler om kunst fra min side af. Da jeg var 17, så tatoverede jeg mig selv rimelig meget, fordi jeg var jo ikke gammel nok til at blive tatoveret i en tattoo-shop, og det var en god måde for mig at øve mig selv på. Til gengæld har jeg også nogle lidt trælse oplevelser med mine hjemmetatoveringer. Det skulle ikke alle sammen være blevet lige pæne. Jeg har en på låret, som jeg lavede, dengang jeg var 17 og var alene hjemme, så jeg havde rig mulighed for at gøre det. Den første halve time, hvor jeg gik i gang med at tatovere på låret, så begyndte jeg at græde over, hvor ondt det gjorde. Så den sidste halve time, så begyndte jeg at græde over, hvor grimt det var. Og det var først, da jeg var færdig, at jeg begyndte at læse op på laserteknik og det ene og det andet. Jeg føler, at jeg sidder sammen med nogle af landets dygtigste tatoverer, hvor der er masser af udvikling. Samtidig med, at vi får gæstetatoverer ind fra hele Europa, som der både er prisvindende og sindssygt talentfulde med det, de laver. Så de er også super dygtige til at lade fra sig, så det er en let måde at udvikle sig på. Det, jeg synes, der gør Christian til en dygtig tatoverer, er, at han er så god til hjælp, hvis man er i tvivl om noget. Og han er meget god til at forklare det, så man kan sætte et meget fint design. Men altså, vores forhold til hinanden er jo, at jeg har kendt Christian siden cirka 4. klasse eller sådan noget. Og det var jo egentlig, vi startede med at skate, da vi var været en 10-12 år. Og så har vi jo bare egentlig været rigtig gode kammerater lige siden. Jeg har også været en rimelig stor del af hans projekt med at starte som tatovør. Jeg har været meget sådan lidt en prøveklud, tror jeg, man kan sige. Altså, han har i hvert fald haft rimelig frie tøjler med de projekter, som han gerne ville prøve at lave. Og der har jeg jo så stået model til de fleste af dem. Altså, det var jo Christian, som det var, der primært gerne ville have mig ind som shopmanager her inden for Beauty and the Beast. Det var ikke noget, som jeg som sådan havde tænkt over førhen, men Christian kom lige pludselig med det her jobmulighed, som det var, at han synes, der måske kunne være interessant, ikke kun for Beauty and the Beast, men også for mig, da det var, at jeg synes, at alt det her inden for tattoo-branchen, det er fedt. Så Christian fik mig mere eller mindre overtalt til at komme ind i branchen. En vild historie med Christian. Vi lavede sådan en et øje ned starten af min fod, hvor det var, at Christian lige pludselig fik et chok på grund af, at han havde lavet nogle rigtig tykke linjer, som han ikke vidste, at man kunne lave med en de her nåle, som det var dernede. Og jeg sad jo bare og fik lidt nøje på, fordi jeg kunne ikke se, hvad der foregik, vel? Og Christian han sad bare grint hysterisk. Og det var ikke så fedt at ligge i den stol på det tidspunkt, men det blev jo så et fedt resultat alligevel. Hvordan det er at være venner med Christian, det er fantastisk. Altså, han er jo en pisse rar fyr, det er han. Og han har virkelig meget flair for det der, at han laver. Altså, han går rigtig meget op i de ting, som det er, at han sætter sig for. Altså, hvis det er, at han finder en ny hobby, så giver han bare 200%. Før jeg blev tatovør, der gik jeg faktisk på HVF, hvor jeg ikke rigtig mødte op så tit.
Og der sad jeg bare og tegnede i timerne og tænkte, det bliver der ikke noget mere skole til mig i hvert fald. Så det var også derfor, jeg startede med at tatovere lidt derhjemme, fordi alle mine kammerater begyndte at få tatoveringer. Og så startede jeg selv med at få tatoveringer, der blev 18 med professionelle studier. Hvorhen før, så tatoverede jeg lidt på mig selv, der var 17, og lidt af nogle kammerater, som der havde lavet lidt på mig. Mange dumme ting. Jeg startede primært med old school og sådan noget blackwork, fordi jeg ikke rigtig turde kaste mig ud af realisme, fordi jeg følte, alt det skulle have en streg på, fordi hvis der ikke var en streg på, så ville det ikke give mening i mit hoved. Så jeg kørte primært på neotraditionel og blackwork, og så da jeg endelig kom til Beauty and Beast i Herning, hvor jeg startede der i første omgang, så sad jeg jo rigtig meget sammen med Aslak. Og så lå der jo lidt større pres på mine skuldre, fordi der er jo flest kunder inden for det realistiske. Og jeg har ikke rigtig tur at kaste mig ud i det, men Aslak gav rigtig gode tips og tricks, samtidig med Thomas og nogle af gæstetatovererne og Christina og de hele, de var alle sammen dygtige til at hjælpe. Så det faldt meget hurtigt naturligt til at begynde på det realistiske, trods min store frygt for det. Så det var meget den mentale barriere, som der gjorde, at jeg ikke turde kaste mig ud i realisme. Fordi jeg kunne godt teknikkerne, altså man har stadig meget at lære teknikmæssigt, men jeg forstod bare ikke meningen bag det. Og det var så det, alle artisterne fra Beauty and Beast i Herning, som der hjalp mig med. Og så faldt det meget hurtigt naturligt, siger, efter man lavede 10 pieces, så finder man ud af det første skold, meget kompliceret, indtil man finder ud af på de tre næste skulls, at det er bare, der er de sorte punkter, der er de lyskilder, og så falder det meget hurtigt naturligt til, fordi det er også der, jeg kan begynde at tage et realistisk skold, men stadig lege med det og udvikle på det, så det ikke nødvendigvis bliver det samme som referencebilledet, hvor man kan lege med lidt detaljer og udvikle det lidt til sin egen stil, fordi der er mange stilarter inden for den realistiske genre, hvor man så kan viderebygge på det ene og det andet måde, som i stedet for et personligt præg indenover. Og jeg har fundet min egen stil, det synes jeg er lidt for tidligt at kunne sige, fordi jeg er stadig rigtig nysgerrig omkring alting, alle teknikker og alle måder at gøre det på. Og ved jeg stadig er nysgerrig, så det er svært for mig at sætte mig ned og sige, at det her er min stil. Fordi så tror jeg også, at jeg er bange for, at det vil hæmme min udvikling, og det kunne jeg selv mærke dengang, jeg lavede neotraditionelt for lang tid siden, at jeg følte, at jeg stoppede lidt mig selv, fordi jeg siger, at det er det, jeg laver. I stedet for, at jeg tænker på, at jeg vil udvikle mig, jeg vil gerne se det hele andet, jeg vil gerne prøve det hele, se hvor man kommer hen med det jo. Det her var min spotlight. Vi ses i Silkeborg.